Afsfinale. Anders mod Nikolaj. Gadget, Machine, Gadget, Gear, fuck det. Go! Ja, hvor kan du gearframe? Jeg kan ikke se en skid. Der er modlys. Fedt, mand. Så skal du bare sidde i bilkampen, Kasper. Det skal være ondt, før det bliver godt. Ja, det tror jeg nok, jeg bliver lidt træt af det her. Mærk syren i armen. Sådan. Surprise. Det er en fossil dine. Du går lige i den. It's a trap. Ja, det er lort det her. Vi rejser også. Ja. Jeg har haft en tur, Anders. Jeg tager op på banen. Jeg skal sgu lige være sikker. Men ved du, når jeg starter, så er det sgu aldrig noget. Altså, så starter jeg altid med for mange kort, fordi jeg har gadget searches hele tiden. Lad være med at snakke spil. Undskyld. Oh. Yes. Okay. Rød. Nikolaj ser rødt. Så er det grønt, hvis det er vinder. Det er som om, der er sat epilepsi-cam på her. Du står og ryster. Så du har afleveret 2 for at komme nummer dumme. Surprise. Hvorfor? Du skal ikke følge i lang tid. Du skal ikke følge på lørdag. Du er også morning. Mange går rundt. Så fylder op, hvad vi vil. Så må vi fik. Nu går det stærkt. Egentlig ikke. Det må jeg ikke have. Der var nogen, som så var brugsvægt til. Nogen som du bare, ja. Nu er du bange. TT igen. Det var bare så meget med røven. Anders, den ikke var lanset, ikke? Du er ellers med at gå mod William. Så er jeg 82. Jeg er 84 på dig. Den til jeg er 82. Angrib med 15. Ja, samme måde. Så er det 33. Har du set mit epilepsi-cam her? Den hedder et slikkekamera. Så det siger bare, at der var et stativ, der stod med den. Under et jordskæld. Meget langt jordskæld. De andre kan ikke mærke det, men Meget lokalt. På første sag. Ja, det er meget normalt. Så har du aldrig ligget i en vandseng. Ja, det er jo dumt så. Nu op med det der. Det er fucking eneste ting, jeg gør, så er det bare et eller andet galt. Anders, du bliver Gandalfet. Jeg bliver fucking Gandalf, det jeg gør. You shall not pass. Nogen sammen. Ja, vi fik det. Sjovt nok. Surprise. Summon gear frame for back row, flip heavy storm. Jeg er typ. Jeg er meget typ. Så bruger du den her storm der.
Ikke noget med at afsløre mine kort. Her er det. Jeg på ingen måde kan se herovre. Her er det. Aliens Force. Kan det være så gearbreak for ligesom? Du har 600 generals. Yes. Go. Hvorfor lavede du ikke cowboy? Pis. Jeg har det der. Fordi han håner dig. Det er fordi på tysk, den her oversættelse. Aber doch. Aber noch. Es werden eine Gaga Cowboy, ja. Hvad siger man detach på tysk? Detachment. Jeg tager 700. Hvor lille tager du med? Hvorfor vil du give turbo big eye? Han har power. Equip Big Bang Shot. Eller Axe of Despair. Axe of Despair på game. Det vil jo gerne have min anden bilklein, ikke? Ja. Det har du ikke. Den vil du nemlig gerne låne for mig. Skulle det være en Big Eye? Så er spørgsmålet, om jeg behøver det noget. Jeg ved, hvis jeg vil gøre en Fortress. Jeg ved, hvis man gør en Double Fortress. Double Gearful. Det skal være gode videoer. Lange videoer. Nu har folk ud hele kalenderen. Trækker i. Trækker to. Angry. Så. Angry. Det er godt troet. Det er også godt troet. Go. Vi pauser den her og laver cliffhanger, drenge. Fordi vi kan. Skal Anders virkelig lave comeback? Og hvad med Nikolaj? Han topper en Ja, ingen roller. force. Anders helt godt. Ingen effekt. Ja, det er virkelig irriterende. Jeg kan sige sådan Det er meget betryggende, når du siger det. Det er ved at se det. Det er som om grafikken er meget bedre, når man ser den på video, end i virkeligheden. Hvor har du løb? 304. Det er til, du vinder på en finish jam. Det er til, du vinder på en finish jam. Det er dumt, du taber på ikke at lave cowboy. Det havde jeg fint i sig. Jeg havde... Du havde TT. Jeg havde TT. Fortress Reborn. Du har ikke havde